det I ser her, det er tilplantningsplanen for Naturstyrelsens del af Elmelund Skov. Det er sådan, at farverne her, de repræsenterer forskellige typer skov. Hvis vi starter med den røde herop, det er egeblandingsskov. Så er der den mørkegrønne, det er bøg med ask og ahorn. Den lysere grønne her, det er bøg med indblanding af lærk, duglas, rødgran. Så har vi de lilla partier. Det er birk, rødel. Asken ville have været perfekt at have med i den blanding, men vi har det her askesyge, der gør, at selvom asken egentlig ville passe rigtig godt ind i rigtig mange af blandingerne her, så bruger vi den ikke lige nu, fordi vi ved med næsten 100% sikkerhed, at de går ud på grund af svampeangrebet. Hvad så med elmen? For det hedder jo elmelund, og den er jo også angrebet. Der bliver ikke plantet elm her heller. Ingen elm i elmelund? Ingen elm i det, vi planter nu. Men ligesom for askens vedkommende, hvis der på et tidspunkt kommer nogle nye provenienser, som er resistente over for de sygdomsangreb, som de lider af lige nu, så kommer de ind. Okay, det kommer den til at passe til sit navn. Og så er der endelig, hvad her, det er lidt specielt. De gule partier her, det bliver stævningsskov, det vil sige, det bliver alt overvejende hassel, tjørn, eg, navre, som kommer til at være her, og hvor man så med 15, 20, 30 års mellemrum går ind, skærer alle træerne ned og lader dem skyde fra stuppen af. Men for at nå til det her, der har vi jo så været ude at se på, hvad er det for nogle træarter, der gror bedst på hvad for en jord. Og til det formål har vi fået lavet en jordbundskortlægning. Og en del af den kan I se her. Det her det er en EMI-måling, hvor man går ind og måler jordens elektromagnetiske impuls. Det vil faktisk sige, at det er et radarbillede af, hvor meget vand er der i jorden. De blå farver her, særligt de mørkeblå, det er meget vandlidende jord. Hvorimod de gule og de røde partier, jamen det er mere tør jord. Og hvis I sammenholder den med kortet, jeg lige vist, så vil I se, at hvor der er blåt, der planter vi alt overvejende eg eller rødel birk. Ja. Og hvor det er de gule farver, der dominerer, jamen der er det forskellige bøgetyper, der bliver plantet. Hvis vi så går videre og så ser på, hvad er det egentlig for en skov, vi planter? Så hvis vi starter nederst i billedet her, der er en illustration af, hvordan en typisk bøgehøjskov den ser ud. Det her det er en cirka 90-årig bøgeskov, hvor der stort set ikke er noget undervækst i. Den bliver så mørk, at alt hvad der er nedenunder, det bliver stort set skygget ihjel. Så er det kun lige i forårsmånederne, at der er en lidt anemoner og noget, indtil bøgen springer ud og skygger underskoven væk. Den bøgeskov, vi går efter at få herude, og det er igen om cirka 90 år, så hvad er det, der er ikke nogen garanti for det, men der vil vi egentlig gerne have en skov, som består af flere træarter. Og det er også det, vi planter nu. Vi planter flere træarter ind på arealet samtidig. Nogle af dem de bliver plantet ind over hele fladen. Nogle af dem bliver plantet ind i grupper. Lidt afhængig af, hvordan konkurrenceforholdet er mellem de enkelte træarter. Men det kunne for eksempel være bøg. Og så asken, den er sat i parentes. Den har vi jo lidt problem med. Men med ær, avnbøg, lind, spidsløn. Der kunne for eksempel også være noget duglas eller nogle rødgræner med som enkelttræer. Det er der ikke lige på illustrationen her, men de kunne være der. Hvis vi ser på den egeskov, som det bliver op i det område, hvor vi står lige nu, hvor vi har en lidt mere fugtig jord, den passer ikke til bøgeskoven, men der kunne det være eg, lind, avnbøg, spidsløn, birk, hassel, hvidtjørn, navre, hæg, kristjørn. Så det er rigtig mange arter, som vil kunne være til stede i de her skovbilleder. Ikke nødvendigvis alle sammen på samme sted, på samme tidspunkt, men fordi skoven gerne skulle udvikle sig dynamisk over de næste mange hundrede år, jamen så vil der være nogle arter, som måske, hvis der er en lille lavning, så vil det være de arter, der trives bedst der vil indfinde sig. Så kan det være nogle af de andre arter, de måske er mere til et sted, hvor der er tørt, eller hvor jorden varierer lidt. Et eksempel på egeskoven her.
Det kunne være en egeskov, som den vi har her. Hvor I kan se, at udover egetræerne, jamen, så er der et element af noget avnbøg, der står indenunder, og egentlig giver skygge til stammerne, så man på den måde kan være med til at få en rimelig god kvalitet af egetømmer. Men der vil også være hassel og tjørn i sådan et skovbillede her. Ja, det er en lystræ. En af et lystræ, som lukker lys ned til de andre. Det, der så bliver opgaven i sådan et skovbillede, det er jo egentlig for skovfolkene, eller mine efterfølgere i erhvervet, hvad her det er, at gå ind og så styre, jamen, hvor meget lys lukker vi ned, bliver de avnbøg, der nu kommer ind under, bliver de for dominerende, giver de for meget skygge, jamen, så skal man tynde lidt i det. Men det er jo sådan lidt et håndværk. Et andet skovbillede, som vi bruger, og det bruger vi også lidt af hensyn til der, hvor vi har den noget mørkere bøgeskov, det er, at vi går ind og laver nogle partier med ren birk. For eksempel over omkring vandcenterets boringer, der laver vi et parti med ren birk, simpelthen for at få den her lyse skov, som giver en helt utrolig oplevelse der lige efter udspring, hvor den har den her spædgrønne farve. Det er et fantastisk flot skovbillede. Men der arbejder vi lidt med skovbillederne, også i relation til det første kort, jeg viste jer, med, hvor I kunne se, at der var nogle lysåbne arealer ind igennem skoven, hvor hvis man skal se skoven, så skal det ikke bare være skov det hele. Der skal også være nogle åbne partier. For eksempel her står vi på et åbent parti. Herover kan I se, der er skov over det hele. Så starter vi med et skovbryn. De første 20 meter ind er det skovbryn. Det går den vej ned. Så kommer der et åbent parti, faktisk, hvis I ser hernede. Det ligger som et bånd ind igennem skoven, så der også bliver mulighed for at opleve skoven på afstand. At der bliver et sted, hvor I kan stå, eller vi kan stå i fremtiden, og måske få øje på et rådyr, der går, hvad er det, uforstyrret inde på engen hernede. Og endelig så er der mange, der siger, jamen det her, det bliver aldrig skov. Det bliver ikke i min levetid. Det gør det, fordi nu kommer I fra Korup. Hvis I kører over i Kirkendrup Skov, der har vi plantet skov over. Det første blev plantet omkring 94. Det er rigtig skov nu. Der har været skovningsmaskiner i gang. De har tyndet det over. Vi har taget det første træ ud til at levere ind til fjernvarmeselskabet. Så det er blevet rigtig skov. Og vi har fået kronerne hævet så meget, at man egentlig har den her oplevelse af, at nu går jeg i en rigtig skov. Men hvis I ser den her, der har vi fået lavet nogle illustrationer af, hvordan skoven egentlig kunne tage sig ud. I kan se, der er tegnet nogle mennesker ind, der er på skovtur her, men egentlig for at illustrere skoven som 30, 60 og 90 år, hvordan den gror op. Men det, der også er vigtigt at lægge mærke til, det er for eksempel, hvis man ser det parti her omkring grøften, hvor der er nogle birketræer. Jamen, de er med i 30-årsalderen. Ved 60-årsalderen, der er de egentlig fældet. Man har taget træet ud, og der er noget nyt på vej op. Og det skulle meget gerne være, de træer, vi har planter herude, er baseret på, at de gerne skulle selv så sig selv. Sådan at om 30, 50, 80 år, så skulle vi ikke gerne ud og plante nye træer, men at skoven egentlig skulle kaste de frø selv, der skal give den næste generation af skov. Og hvis man så går yderligere 30 år frem, jamen så vil I se, at det, der egentlig er startet som selvsåning her, begynder at blive en ny skov. Så forsvinder. Og selvfølgelig, sådan er det jo altid med skovdrift. Der er nogle træer, der må vige, til gengæld for, at der er en ny generation, der kan komme med. Jeg kan godt se, når man ser på de små mennesker, at trækronerne kommer højere og højere op. Det gør de. Det gør de. Altså, skoven herude skulle gerne ende op i at være mellem 25 og 30 meter høj. Men det har et par år på banen, inden den er så højt op. Jamen, det var spændende at høre lidt om fremtiden her. Ja, I er velkommen. Tak skal du have.